Okay, jeg går med ærlighed. Så jeg har en kærlighed, så går under krammer her, og forventer ikke at få en napper af jer. Fordi jeg er ikke særlig god til det her. Og jeg tror, at det går okay det her. Jeg tror, det er Jo, tror du virkelig, at du gider at rappe om dagen? Det vil du meget hellere rappe om Peter for dagen. Han er fandme så grim og siger du det. Hey, stop, jeg er en fucking businessman. Jeg ved godt, jeg er en rulle pølse, men hold op med alt det der forkølelse. Jeg hader det der slot, der kommer ud din næse. Lad være med det der pusse din næse i din fang. Jo, hvad er det her for noget pis? Vi skal ikke med, jeg skal stå nu og dis. Skal det være Steven? Skal det være mig? Vi er begge så små, større end dig. Fuck det, lorte emne. Sid med dig. Nu går jeg. Jo, så skal vi til at disse igen. Den her gang om en, der engang var min ven. Desværre blev han en fucking stans. Det blev for meget med det der forpulede dans. Hans navn er Peter. Jeg ved ikke, om I har set ham. Jo, mit emne, det er noget om huset. Det eneste, jeg kan sige, det er de 3 små kuse. Det er ligesom den historie med de 3 grise, hvor den store ulv skal ud og puse noget op i deres spise. Jo, Morten, lad os slå os sammen. Og i stedet for diss ham der fucken. Fordi han går rundt og tror, at han er smart. Men alle ved, at han er bare for sart. Du er en sej gangster. Og hey, det er jeg også. Så hey, lad os disse ham der, for det han er fandme bare en tossel. Se lige en gangster, og prøv også at se dig. Nu slår vi os sammen, og så disser vi sgu Peter. Vi går ud og gror nogle korn, og så kan vi gå sammen og smadre Ole Orm. Jeg vil sige, Morten taber.